Hej og velkommen til en Minecraft Let's Play med min sindssyge søster. Hey, jeg er ikke sindssyg. Jo, det er. Men hvis I mener det snyd, vi begge to har fået 192 stykker kød, ja, så må jeg finde en anden YouTuber. Men for dem, der ikke synes det er snyd, lad os komme i gang. Kom, vi skal over og slå sådan noget træ. Det gør virkelig ondt i mine knor egentlig. Au, hey. Sådan der. Du er bare bagud. Du er bare bagud, Laura. Ja, hakker det her træ. Det er ikke nok. Kan. Du skal lige trykke på E først. Det skal man trykke på. Hvorfor? Okay, det er fint. Det har du gjort åbenbart. Har jeg? Nej, det har jeg. Jo, du har. Når jeg siger, jeg ikke har, så har jeg ikke trykket på E. Det har du. Du kan selv gå ind i dine achievements og tjek. Jeg har ikke trykket på E. Nej, for jeg har nemlig gjort det for dig. Ej, jeg kan jo ikke komme højere op. Hvor det? Hvor er mit træ? Op der. Det der ser virkelig humoristisk ud egentlig. Jeg kan ikke komme højere op. Så bliver højere. Jeg kunne. Gør det ondt at få en træstamme i hovedet? Jo, lidt. Det burde det faktisk. Ja, jeg fik den. Nej, ikke ja. Jo, jeg fik den i ups. Men i den her serie kommer jeg til at spille sammen med min mærkelige og sindssyge søster. Nu stopper du med det der mærkelige og sindssyge søster. Hvorfor skal jeg dog det? Jeg kan ikke komme højere op. Jeg siger bare sandheden. Så Jeg har kun fået Laura, hvor dårlig til Minecraft er du? Ja. Du plejer at stille de der logs under dig igen. De der træ, du hakkede, dem stiller du under dig for at kunne få hele træet. Men det gider jeg ikke nu, fordi så skal jeg bare til at hakke det en. Her, Laura, du kan få en hakke. Det vil jeg gerne have, fordi... der. Tak. Så får jeg bare nogle bedre Hey, ting. du har brugt den allerede. Og har du et problem med det? Ja, det har jeg faktisk. Nå, del with it. Jeg troede lige, det var jord, der kom på. Det kunne også være sejt egentlig. Nu er det bare en trækrone. Jeg går lige over og halalslagter et får, der ikke fejler noget. Hallo, har du ikke... Ej, jeg hakkede den lige. Hvorfor går den tilbage? Men hallo, sagde du ikke lige før, vi havde mega mange stykker kød? Kød, vi skal da ikke bruge kødet fra den, Laura. Altså, hvad laver den her? Selvom man får kød af den. Nej, men jeg mener... Skal du bruge uld? Ja, Sherlock. Og så dræber du den hele? Eller bare lave en saks? Vi har ikke noget jern. Hvad skal Jeg skulle over hakke det her. det er kun en trækrone. Hvor var det andet forhen, var hen, Laura? Minitræ, det vil jeg have. Minitræ, hvad? Laura? Ja. Jeg har talt om det her. Ingen minitræer. Må jeg plante det, og så kan jeg... Men vi Ja, har, der er snart ikke mere på min økse. så hvis der er stadigvæk nogen, der synes, at vi er mega cheat, så har vi slået keep inventory til, så hvis man dør, så mister man ikke alle sine ting. Og så har vi sat TP til, så vi godt kan TP til hinanden. For det kommer Laura til at sætte rigtig meget pris på. Jeg går meget tit væk. Og så... Ja, så kan jeg ikke finde hjem igen. Det er det, der sker. Nærmere sagt, at Laura er rigtig dårligt stedsendt. Ja, undskyld. Minitræ. Jeg arbejder rigtig hårdt for, at du Hvor kan få var en det der bord, du har sendt? bord. Det fjernede jeg igen. Ej, der er ikke mere på min Der er snart ikke mere på min økse. Hørte du det, hva'? Ja, det hørte jeg Snart godt. ikke mere på min økse. Ja, Jeg vil have noget Laura, det er ikke en økse. Det er en hakke. Laura, den der skal bruges til at hakke sten med. Skal I se, den jeg holder her, det er en økse. Nå, men hvad skal den bruges til træerne? Og så har jeg brugt den forkerte til det forkerte. Man kan bare høre, hvor god Laura hun er til Minecraft. Meget god, ikke? Du er næsten synes jeg er verdensmester. meget god. Du er næsten verdensmester. Jeg går lige over på den anden side. Død små grise, som vi behøver faktisk ikke slå ihjel, så bare lev små grise. Hvor er jeg henne? Hvor er jeg henne i verden? Det ved jeg da Jeg ikke, er et Laura. sted med mange grise. Okay, godt forklaret. Men er der mange grise overalt? Ja. Og jeg er et sted med vand. Kan I hjælpe dig lidt på vej? Jeg fandt det her
Det er bare løgn. Du er simpelthen så god til det her, Laura. Så æd som et dyr, Laura. Jeg har fundet sten. Surprise. Oh my god. Der er en creeper. Nå, så ved jeg godt, hvor du er. Dø. Og du kan ikke slå til den. Den er for langt væk. Hvis jeg falder ned, dør jeg så. Ja. Jo. Ja, som I kan Falder høre. ned i vand, dør jeg så også. Nej. Hvorfor vil du derned? Ikke ned i lava. Laura, jeg prøver at lade TP til dig. Godt. Det skulle du altså gjort for lidt. Hey, du stik. Au, au. Min far. Det gjorde ondt, det der. Men tak, Laura, egentlig, vi har fået jern nu. Ja, det er mit jern. Og Laura, hvis du finder sådan noget i den her farve, ikke? Så skal du det her. Det er sådan noget sten med sådan noget lyserødt i. Det er granit. Vi kan ikke bruge granit til noget. Altså, hallo? Men jeg har sådan... ikke mere på min hakke. Det var da ærgerligt. Du må lige bruge den der op først, Laura. Kan det hjælpe med kul? Ja, rigtig meget endda. Never say never. Jeg er sulten, men jeg gider ikke spise. Så er du ikke sulten nok. Jeg har kun mistet 2 af de der kyllingelårene. Så er du altså også sulten. Yay! Au. Jeg har ikke brugt noget af mit træ, fordi jeg vil op til det. Jeg har fundet noget kul mig selv. Okay, jeg skulle have taget min hakke, eller hvad det var, til de her. Jeg prøver at slå det i stykker med, Du ved godt, nej, du ikke får sten ud af det, ikke? at jeg ikke får noget sten ud af at gøre det med den her. Mm. Nå, det er den første fortryllede hakke, vi får. Den vil jeg have. Og de første diamanter, vi får, held for dem. Kan man ikke sige? Jo, man kan. Jeg har lige sagt det. Og hvis der er nogen, der undrer sig over, hvilken version vi spiller, så spiller vi 1,8,1. Hvorfor skulle de undre sig over det? Det er da bare folk, der gør, Laura. Sådan er det bare. Okay. Du får en økse, når jeg... Laura, nej, det gør du ikke, det der. Kul fungerer ligesom sten. Kom hen til mig, så kan jeg se, så kan du få min. Jeg har lige fundet min. Det er jeg. Jeg har også Får fundet jeg min. ikke min hjerte tilbage? Fordi du skal være fuld med, for at kunne regenerere. Sherlock Holmes. Spist en bøf. Og nu kommer min hjerte tilbage. Ja. Laura, jeg tror ikke, det kul der har vi har så meget brug for det. Prøv at se, hvor meget jeg har. Undskyld. Du behøver altså ikke sige undskyld i optagelser, Laura. Og, Det gør piger bare ikke. og jeg sidder... Det var som Rita, hun gør. Nu regner det. Hvad er det for noget? Det er nede i vand. Der er en pige-youtuber, som hedder Samrita. Hun bøvser rigtig tit i videoer. Hvad så? Hvorfor siger du så, at jeg er på plads? Hvem har lavet den her trappe? Det sagde jeg heller ikke. Jeg sagde, du måtte bøvse. Og hvorfor er der ikke det her? Det er brændt væk. Sherlock. Laura, det der skal du ikke bruge. Jeg har 26. Kom herover og giv mig det. Whee! Jeg laver lige nogle hakker til os. Hakker? Men du skal lige først give mig... Ja, du skal give mig det alt sammen. Skal vi finde ku? Jeg kan ikke finde. Der står jeg bare... Du mangler 5. Laura.
Tak. Jeg dræber. Ej, Oliver, du dræber mig. Hovedmenu, skal jeg trykke hovedmenu? Nej. Laura, det var selvforsvar. Ej. Du lover ikke at slå mig ihjel. Hvis du slår... Jamen, jeg er på vej ud af skoven. Jeg vidste det der, det ville ske. Jeg var på vej ud af skoven. Ej, jeg gider altså ikke være hernede, så dræber jeg mig selv. Laura, det der gemmer altså ikke din seng. Og det siger du først nu? Ja. Jo, det gjorde jeg. Jeg var dum. Nu går jeg. Nej, Laura, vi skal samarbejde i Minecraft. Nå, men nu går jeg med en bøf i hånden. Laura, vi skal samarbejde. Oliver, jeg er lige i gang med sådan noget træ. Det lyner. Det kan jeg godt lige ændre på. Og lige... Og det er ikke snyd. Ej, Oliver. Jeg går et andet sted hen og hakker. Se her. Whee! Laura, hvor dum kan man være? Du gik ned i en mine uden et sværd. Hvad er der nede i mine, når der er noget, der er mørkt, Laura? Flamme. Creeper. Zombier. Der er i hvert fald creepy folk dernede. Og derfor skal du lade mig gå først, Laura. Så vil jeg gerne op igen. Må jeg få et sværd? Jeg vil have et sværd. Okay. Nu går jeg derned. Nej, Laura, jeg har fakler, jeg går først. Vil du lige kære bly for? Er du klar nu? Jeg skal lige have arbejdsbordet med mig. Kom så går vi. Jeg falder ned i vandet. Det gør jeg så ikke. Kommer du? Det er hyggeligt hernede. Og nu er det så tænkt, at vi kommer op igen. Jeg har ladet vandet fylde. Laura, det er aldrig en god idé. Jeg lader vandet fylde. Og forestil dig, hvis vi kommer ned og finder diamanter i første episode. Vi er bare Jeg awesome. har fundet det der Og okay. hjernebrud-ting. Ja, du skal hakke det med hak det. Hak det med hakken. Mm. Giver mening. Ja, Sherlock. Eller hvad? Eller du? Nej, du Det er- var på vandet der. Den er creepy, den der creeper. Nu skal du dø. Laura, nej. En creeper kan springe det kul, den står på i luften. Du skal bare hakke det jern der. Okay. Nu kunne jeg så hakke det. Jeg sagde jo, at du ikke skulle Hvad? gå tæt på creeperen. Det var den, der gik tæt på mig. Det var ikke mig, der gik tæt på den. Det var den, der... Så kan gå ned igen. Giv mig lige der. Det var den, der Tak. gik tæt på mig, bare lige så du... Så Oliver, hvor er du henne? Jeg fik altså langt. Jeg stoppede allerede her. Laura, du har en hakke. Det ved jeg godt, men nu har jeg ikke med brudsving. Og nu prøver jeg så sådan der. Nej, jeg lader sig. Jeg er i vand. Hvorfor sagde du lige vand på tysk? Du sagde Wasser. Det er så godt det der. Jeg fandt kul. Nej, jeg fandt... Piger, de er altså mærkelige. Fandt creeper. Nej, den er ved at dræbe mig igen. Så dræber jeg dig. Laura, se om du kan få den lukket ud i vandet. Jeg dræbte den. Yes, og jeg fandt jern. Ja, det lyder dejligt. Wow, vi er egentlig allerede rimelig langt nede, Laura. Der er mørkt her. Så tak til jern. Hvor? Der er han. Laura, gæt hvad vi har fundet i første episode. Det er rødsten. Det sagde du da til mig en gang, der ikke så særlig værdifuldt. Laura. I første episode er det altså rimelig sindssygt at finde rødsten. Det er sådan noget, du først finder i sådan 5. episode, hvis man er mig. Jeg er lige ved at falde ned i lava. Laura, du må ikke falde ned i det lava. Jeg skal være her igennem på den her lille... Laura, vi har brug for det her rødsten. Jeg har fundet jern igen. Mere jern. Og der er også jern over. Hvilket level er vi egentlig på? Nej, det røg ned til lava.
Laura, vi kan meget snart finde diamant i første episode. Undskyld. Du er heldig, at det der det skete. Nej, nu faldt det her ned i lava. My head. Se, Laura, nu kan vi få rødsten. Okay. Nej, det faldt også ned i lava. Jeg prøver at plante en hak. Laura, prøv lige at blive stående, hvor du er. Hvorfor? Jeg er på vej ud og udforske. Laura, det der lava, det er simpelthen for farligt for dig at være i nærheden af. Nej, men du TP'er dig ikke. Nej. Så bliver jeg sur på dig. Fordi nu er jeg lige ved at dække det her. Laura, lige om lidt har jeg noget vand, som vi kan bruge. Jamen, jeg har fundet mig. Wow, der er et skelet hernede. Skeleton. Au, Laura. Jeg slår dig ikke. Hvorfor gør jeg det med? Au. Jeg slår Wow. ikke under. Jern. Masser af jern. Oliver, kan du ikke lige komme herover og sætte min fakkel? Nej, der skal altid være lys der, hvor YouTube er. Det er det eneste need, der er på YouTube. Det er fordi, du ser altid meget mørkt. Jeg kan ikke se Wow. noget. Jeg hakkede bare. Det var to. Ja. Det er du ret i. Du må være på vagt. Ja. Mere. Ups. You got owned. Meget langsomt. Jeg er bare blevet monsterjæger, Laura. Hvad nu fører mig væk fra jer? Måske gider det ikke have, tror jeg. Men nu Hvad er der galt med det her? jeg har 17 jern. 18 jern. Hvorfor er det, jeg ikke kan tage vand længere? Det er da mærkeligt. Stop så, ven. Gad jeg godt nok og godt have, at du kunne, fordi det her vand, det driver mig snart til vandet. Du prøver hele tiden at få mig væk. Jeg kan spænde en gang til. Alligevel. Hvor er det her for noget? Undskyld. Det var bare fordi, den der stod der, så blev jeg bare sådan lidt forskrækket. Fordi den kunne dræbe mig nu. Ja. Det kan også være, at du er heldig om at få en jernhakke, hvis man opfører sig meget pænt. Oliver, Gør man jeg virkelig? bor mig inde, Hvorfor? fordi den der var der, og den kan teleportere sig. En enderman? Ja, God, Laura. så jeg tog det helt roligt. Jeg skreg bare en lille smule, og jeg så lige dens øjne. Ja, du så det helt roligt. Nej, lige før. Se, hvad jeg har gjort, Laura. Er jeg ikke dygtig? Hvad er du dygtig med? Kan jeg ikke se, hvad du er dygtig med? Kan jeg ikke se pointen? Hvad er du dygtig med? Du er dygtig med, at du ikke gider at komme her og stille mig. Nej, det er ikke det, jeg mener, jeg er dygtig med. Laura, jeg har blokket det her lava af. Ja, du må godt lige tage og prøve at finde en vej, jeg går. Jeg håber, at den her vej, den fører til Hvis vi får diamant i første episode, så går vi efter at finde strongholdet i anden. Altså, jeg er lige ved at prøve at finde nogle diamanter herinde. Oliver, min hjerne, eller hvad det nu er, virker ikke så godt mere. Men alligevel i hovedet, du. Din hakke. Se, lava kan jeg så åbenbart godt se. Ja, okay. Men ikke vand. Hvor langt har jeg gravet? Det er da mærkeligt. Hvad er der galt med den her spand? Hvad er der galt med den her spand, Laura? Så lige en spand fra. Jeg lavede den. Sådan. Gider du godt komme igen? Nu har jeg den altså ikke mere, nu går jeg ud. Har du den altså ikke mere? Nå, har du allerede ødelagt den? Ja. Tillykke. Jeg har fundet 30 stykker jern, mens jeg var her. Dem vil jeg rigtig gerne have. Var det den forkerte? Den forkerte vej?
Laura, jeg prøver lige TP til dig. Prøv at stå stille. Nej, jeg vil lige tjekke. Triber. Du skyndte dig væk. Jeg bakkede bare. Hvor i... Ah, Laura. Oh. Gik lige forbi. 2. Wow. Ah, jeg døde så. Ude i lyset. Der er mørkt. Jeg troede, der var lys her. Vil du forresten have dem her? Hvornår bygger vi egentlig et sted? Rådsten. Ja, Laura, det skal jeg tage, for jeg har nemlig en jernhakke. Nu går jeg til den her vej. Nu gik den forkerte vej igen. Du er god til det der med at gå den rigtige vej, Laura. Nu går jeg bare, nu smider jeg bare alt det her jern. Laura, det gør du ikke. Og hvis du siger ja, så når jeg dig. Det er et godt sted, det her, mand. Og der nogen undrer sig over, hvem Laura hun er, så er hun min søster. Det er der ingen, der ved. Hej, Oliver. Nu ødelægger jeg det her sten. Sådan der. Giv mig. Nu skal du også Giv mig. Giv mig et arbejde. Giv mig. Jeg drikker bare noget cola imens. Lækkerier. Hvorfor skal du egentlig have det? Because. Laura, du må ikke synge, for så kan vi ikke udgive den her video. Jeg sagde bare na. Jeg har fundet mere jern. Gør noget med kød. Du kan æde det. Gør sådan her. Nej, du kan ikke lave en kødblok. Givet man kunne. Laura, hvad var det egentlig, du gjorde, siden du kunne fordele det så lige for så kort tid? Virkelig se det. Ja. Det var ikke så intelligent. Jeg gjorde bare sådan her. Men jeg tror det. Men det er sådan helt langt 32. Det gik lidt galt. Ups. Ja. Nej. Tryk på den anden. Så havde jeg jo selvfølgelig dem her med. Men det gjorde lige fisk. Og vi skal nå til anden episode, men i anden episode så har vi så lykkes. Okay, nej, det er første. Så vi har fundet guld. Lad os sige det første, så får I halvtimes videoer. I første episode har vi så fundet guld. Er det ikke bare... Ja. Jeg gjorde mig sådan her, så kørte jeg den bare sådan her. Okay. Jeg gider ikke samle det. Det er lidt sjovt, du troede, man kunne lave kødblokke. Øj, må jeg godt få sådan en jernhakke? Nej, Smadre mit arbejdsbord, så kan jeg få det. du kan bruge hånden til at smadre det med, Laura. Men så får jeg det. Jo, du gør. Hey, der var jern! Det ved jeg godt. Vi har så meget af det. Vi leder efter diamant og ikke jern. Så har det været Wow. ingen verden. Laura, prøv at gætte, hvad jeg har fundet. Du skal lige komme og hjælpe mig her. Endnu en. Laura, du står i vejen. Jeg dør. Okay, Laura. Det er svært fra. Hvad er det, der er så vigtigt der? Der er en zombie-spawner. Og jeg skal trække. Nej, Laura, jeg har allerede gjort sådan, der ikke kommer flere. Har du sat en pakke over på? Ja, det der, det gør sådan, der ikke kommer flere. Og hvorfor der? Hvad er det? Hvor er der en? En spand til dig. Laura, giv mig det name tag. Oliver. Lige nu. Vi skal bruge det. Jeg vil have de her ting. Men der er en spand til dig. Se. Lad os lige fjerne den, bare for en sikkerheds skyld.
fjernet den. Gik du den her vej? Jeg tror det var en zombie, der kom. Tak, Laura. Jeg synes også, du er en zombie. Det er fordi, du er Stevie. Nej, kan du se, jeg er en kejserpingvin. Jo, når jeg ser på dig, så er du Stevie. Hvordan kom du så hurtigt i den her vand? Oliver, nu vil jeg altså gerne have det der ting, hvis ellers giver her. Ja. Jeg vil gerne have den der jernhakke. Den får du ikke. Du må nøjes med en stenhakke. Ej, Jernhakken bruger vi kun. nu fik jeg ikke mit arbejdsbord med din klovn. Hvorfor ikke? Fordi jeg havde ikke noget til at ødelægge det med, og så skulle du til. Du kan bruge hvad som helst. Ja, men så TP'ede du mig lige i det sekund, hvor jeg skulle til det. Laura, et arbejdsbord er det nemmeste i verden at lave. Prøv at se her. Jeg har ikke noget træf, det skulle jeg give til dig. Se her. Se, nu har du et nyt arbejdsbord. Nu er jeg sulten. Så æd. Jeg vil ikke æde zombiekød. Hey. Det er sådan set ikke zombiens kød. Det er faktisk en Laura, se der. Råt kød, så. Det er ikke råt, det er rådent. Der står rødt. Der står rådent kød. Se, nu har jeg også et arbejdsbord. Hey, var det ikke deroppe mit arbejdsbord stod? Jo. Det var faktisk originalt mit, men... Nå. Jeg er det, og så går jeg og beskytter mig i studiet. Nej, det er ikke. Ej, jeg tror helt tiden, du er en zombie. Det må jeg altså undskylde. Var et hul, hvem har lavet det? Jeg døde næsten af det. Hvem var lige virkelig dem? Jeg kan ikke komme op. Nå, det var en trappe. Ej, kan du ikke lige TP? Se lige alt det obsidian. Kan du blive TP? Tak. Laura, nu prøver jeg at fjerne noget af det her obsidian. Du går ikke ind foran mig, for så kan du i værste tilfælde dø. Den er så langsom på smadre obsidian. Jeg fik altså lyde som kedelig. Jern! Så hvis jeg bruger et sværd, det tager bare længere tid. Ja, du får det heller ikke. Du sagde, man kunne bruge alt. Laura, til at tage et arbejdsbord med. Men må jeg så ikke få sådan en, så jeg kan tage det der jern? Laura, du er nødt til at vide, hvad den hedder, ellers så får du den ikke. Økse. Nej, Jernøkse. du får ikke noget jern, før jeg har diamant. Au! Ah! Så gider jeg altså ikke, Oliver. Laura, jern... Det her, det ville være sjovt. Laura, den hedder hakke. Så har det. Laura, ved du hvad? Du kan få det du kan lave en stenhakke. Ej, hvorfor kun en stenhakke? Har jeg fået det? Undskyld. Og så har du selv arbejdsbordet. Og au, min arm! Ja. Så du kender vel recipeen til den, ikke? Så der er 2 stykker pind der. Jeg prøver lige at slå mig selv ihjel, så jeg kan komme ud herfra. Så er der nu der 2 pinde der. Laura, forstår du ikke, hvad jeg mente, eller hvad? Så er der 2 stykker skin. Så. Er det nok? Laura, prøv at se her. Jeg havde jo lige... Au! Nå. Nå, så lige. Du er godt nok god, Sherlock. Hvorfor kalder du mig hele tiden Sherlock? Fordi... Laura, jeg skal lige finde et label, så jeg kan begå selvmord. Så du kan begå selvmord? Mhm. Hvorfor? Så kan vi komme ud herfra. Eller jeg har faktisk en bedre idé. Jeg slår dig ihjel, så respawner du, og så teleporter jeg til dig, så kommer vi ud af minen. Ja, undskyld hvad? Du skal bare gøre, som jeg siger. Nu laver jeg alle dem her om til dem her. Nej, Laura, det skal du ikke. Det er half slabs. Hvad skal du bruge half slabs til? Så gider jeg ikke have dem, hvordan? Du kan ikke lave dem om igen. Jeg har sagt det for 30 sekunder siden. Jeg troede, du vidste, hvordan man spillede Minecraft. Det gør jeg også. Laura, tag lige den der ud.
Tag lige dit arbejdsbord. Nej. Det er så dumt. Jeg har noget meget vigtigt, jeg skal gøre med dig. Nej, hvis du dræber mig, så ryger jeg. Du slår mig i... Oliver, hvor er du dum? Du tog mit arbejdsbord. Laura, vil du gerne ud af den her mine? Den beskidte mine. Jeg vil have det her. Hvis du gerne vil ud herfra, Laura, så må den... Oliver, jeg vil have det, din... Nu dræber jeg dig snart, fordi du er så dum. Gør det. Du dræber mig alligevel. Nej. Dræber du mig? Jeg beskytter mig bare mig selv. Laura, vi skal alligevel ud herfra, så du må godt dræbe mig. Jeg vil have det her. Oliver, hvorfor tog du det? Det kan jeg ikke gøre for. Jo, altså, du kan lade være med at pege fingre her, eller ikke sådan over tennis. Ikke? Men, Slå mig ihjel. Nu optager jeg. nu skal jeg dræbe dig. Hvad med jeg bare så dig ihjel? Det er hurtigere. Nej, jeg vil dræbe dig. Nej, Det er hvor har du fået det svært fra? Det gav du mig. Nej, jeg gjorde jeg. Hvor er du dum? Au. Så lad være. Nej, hvor er du dum, Laura. Jeg kan ikke ramme dig. Nej, du skal ikke dræbe mig. Det har du ikke fået lov til. Det hjælper det her ikke. Du er dum. Nu går jeg fra dig. Nej, du må... Hvor er mit arbejde? Laura, hvad med, at vi to slutter fred og bygger et hus? Ja, gut. Hvis du ikke kender mig Sherlock mere. Hvad så? Okay, Watson. Ej, så vil jeg hellere kende Sherlock. Det er du. Nogle gange så kender I det. Nogle gange er nogen bare bims i byen. Og jeg snakker altså om ham, Oliver. Men... Laura, vi skal til at sige bye-bye. Nå, jeg vil. Jo, vi skal til at sige bye-bye. Må jeg få 2 penge? Laura, det der, det er virkelig åndssvagt. Du skal smelte det først. Okay, men bye-bye, folkens! Farvel!